Mem2Web er bygget med fleksibilitet som et selvstændigt mål. Vi er stolte af, at det er lykkedes at bygge et standardsystem, der nemt kan konfigureres til at løse næsten enhver udfordring vedrørende håndtering og administration af brugerdata. Mem2Web er kodet på en måde, så selv efter avanceret specialtilpasning af jeres løsning, så kan vi stadig nemt opdatere og vedligeholde jeres løsning med de nyeste funktioner og features. Alt efter hvilken type organisationer, der benytter Mem2Web, så kaldes brugerne i systemet noget forskelligt. Det er typisk medlemmer, hvis organisationen er en klub eller en forening, men det kan også være frivillige, studerende eller sågar kunder. I vores materiale generelt og i denne video, der kalder vi dem brugere. Mem2Web er ikke bare et system til håndtering af brugere. Mem2Web består i hovedtræk af 3 ben. Det ene er et solidt og fleksibelt administrationssystem til den egentlige håndtering og gruppering og administration af brugere. Her er nøgleordene fleksibilitet, decentral styring, selvbetjening og effektivitet. I det administrative område holdes der helt styr på, hvilke brugere der er tilknyttet hvilke aktiviteter og hvilke roller og funktioner de løser. Man kan udsende beskeder, sende sms'er, trække lister og alt det andet, man forventer af et medlemssystem. Udover administrationen er Mem2Web også et økonomisystem. Ikke et lille simpelt regnskabsprogram, som du finder i mange andre medlemssystemer, men et solidt gennemtestet økonomisystem med alle de rapporterings- og detaljeringsmuligheder, din økonomichef og revisor efterspørger. Vi har valgt ikke at bygge et regnskabsprogram selv. Vi har i stedet koblet Mem2Web sammen med markedets stærkeste online regnskabsprogram. Det mener vi i øjeblikket er Economic. Economic er et af de mest populære og hurtigst voksende online regnskabsprogrammer i øjeblikket. Dertil kommer, at det er dansk, og det har en stor udbredelse blandt små og mellemstore virksomheder, organisationer og foreninger her i Danmark. Hele økonomien af Mem2Web håndteres inde i maven på Economic, men det opdager du ikke som daglig bruger af Mem2Web, fordi det hele foregår behind the scenes. Der er ingen filer, der skal udlæses og indlæses, og alle data bliver automatisk udvekslet mellem systemerne. Med den helt tætte integration, hvor brugerne automatisk oprettes som debitorer, eller omvendt, hvor dine debitorer automatisk bliver oprettet som brugere, opnår du en bunke fordele. For det første er der adgang til selvbetjening, så dine brugere, kunder, debitorer selv kan logge ind og se udstedte fakturer og betale eventuelt udstående med deres kreditkort. Du kan også massefakturere direkte fra Economic. Du kan nemt oprette en opkrævning af eksempelvis et deltagergebyr til 10 eller 500 personer med bare 3 klik med musen. Mem2Web kan også håndtere mere avanceret økonomi. For eksempel kan Mem2Web sættes op til at overføre indbetalinger direkte til en bestemt bankkonto efterhånden som opkrævningerne bliver betalt. På den måde kan en enkelt PBS-aftale bruges til at opkræve betalinger til lokale afdelinger med selvstændig økonomi. Derover er Economics fulde palette af features til rådighed, ved f.eks. automatisk periodisering, fordeling på afdelinger og dimensioner. Den sidste store mission vi har med Mem2Web er at forbedre den interne kommunikation og dialog mellem brugerne i vores kunders organisationer. Vi har bygget en dynamisk løsning, der indbyder jeres medlemmer til at anvende Mem2Web til at løse og håndtere de opgaver, der er i forbindelse med jeres aktiviteter. Som standard kommer Mem2Web extranet-system med en opslagstavle, der kan bruges til beskeder, f.eks. fra en teamleder, en træner, eller der kan nemt åbnes sådan, at alle deltagere på en aktivitet kan oprette nye opslag på den fælles opslagstavle. Alle har adgang til at kommentere, og på den måde bliver opslagstavlen hurtigt et omdrejningspunkt om den centrale fælles kommunikation i gruppen. Mem2Web kommer også med en mulighed for at dele filer og dokumenter. Hvis man f.eks. har dokumenter, man ofte anvender, eller man samarbejder omkring udarbejdelse af dokumenter, så placeres de nemt i filerarkivet, og alle brugere tilknyttet aktiviteten har adgang til dokumenterne. Mem2Web har også en kalenderfunktion og muligheden for at oprette nyheder. Du kan få meget mere information om extranet-funktionen i videoen Extranet og kommunikation. Hvis du vil se mere videoer om Mem2Web, så kan vi anbefale videoen Strukturen i Mem2Web, der er mere detaljeret forklarer sammenhængen mellem brugere, aktiviteter og rettigheder i systemet.